HP IQ 500 ambitiøs alt i et computer med touchscreen. Udover TouchSmart kigger vi på motionsmuligheder med GPS-mobiler, high-speed video i et kompaktkamera, og endelig har vi en rystende afsløring. Hej og velkommen til So ein Ding. I dag skal vi kigge nærmere på den her. Forestil dig en computer, hvor at al dagligdags betjening foregår uden brug af mus og tastatur. Man bruger, hvad der er nærmest. Klør 5. The computer as you've never felt it before. Introducing the HP TouchSmart PC. Fleksibel, intuitiv og legende let betjening, selv for familiens mindste. Det er det løfte, som HP de giver os med IQ 500. For en sikkerheds skyld, så har de inkluderet trådløs tastatur og mus, og som vi senere skal se, så var det ikke nogen dårlig idé. More and more, I have the feeling that we are getting nowhere. Det, der er det store problem i det her, det er i virkeligheden ikke så meget, at det hakker, men at der er så meget ventetid. Selv sådan nogle helt simple ting, som at loade nogle noter, det tager simpelthen alt for lang tid. På den måde, så mister man helt den der tætte kontakt med apparatet, som sådan en touchbrugerflade jo inviterer rigtig meget til. Det virkelige problem med TouchSmart, det er i virkeligheden ikke det, den kan. Det er alle de ting, den ikke kan. Her, jeg har været på ferie, og nu vil jeg gerne kigge på mine billeder. Det er der jo sådan en fin brugerflade til herinde. Jeg tager kortet og smækker det i læseren herover. Vupti. Tada! Frem under TouchSmart-brugerfladen, der stikker Vista sit ansigt frem. Den giver mig 7 forskellige muligheder, hvoraf min personlige favorit er at gøre systemet hurtigere med Ready Boost. Og hvad for noget? Nej, jeg vil bare gerne kigge på mine billeder fra Gran Canaria. Selvom det med lidt fingerspitzgefühl kan lade sig gøre og bevæge sig rundt i Vista-brugerfladen, så er det altså noget værre pillearbejde. Det fungerer ikke ordentligt. Det er cirka lige så elegant, som det er at sende sms iført boksehandsker. Det her, det er en netværksharddisk. Det er noget, vi vender tilbage til i detaljer i et andet program, men den er ultra smart. Det den gør, det er, at den løser det klassiske problem, som rigtig mange, inklusive mig selv, har. Det er, at du har dine feriebilleder liggende på en computer og nogle videoer fra skituren på den gamle bærbare ting og sager. Man samler al sit digitale harmengud på sådan en her, sætter den på sit hjemmenetværk, og så er der adgang fra alle hjemmets computere. Smart. Her i Vista-brugerfladen, der kan vi se netværksharddisken. Den er her, og vi kan se alt det indhold, der ligger på den. Super smart. Men herover i TouchSmart-brugerfladen, hvor vi altså skulle nyde på nem og bekvem vis at se alle vores ting. Kom så, TouchSmart-brugerflade. Kom så. Sådan der. Herover, der er ikke så meget som skyggen af en thumbnail af det indhold, der er her. Intet overhovedet. Nå ja, TouchSmart-brugerfladen er ikke perfekt. Jeg har snakket med HP's pressemand, og han lover på Spider Air, at de er opmærksom på det, og der kommer en opdatering. Nå ja, sådan er det. Hvis man så ser på hardwaren isoleret, så er den meget godt med den her. Det er en nydeligt designet computer. Finishen, den er sådan over middel, vil jeg sige. Og rent hardware-mæssigt, altså processor og RAM og harddisk, der er vi meget godt med. Som bonus, så medfølger der fjernbetjening, og der er indbygget tv-tuner, og det betyder, at man trykker på den grønne mediasetter-knap. Og så kan man jo betragte det her som et fjernsyn med indbygget harddiskoptager og Microsoft Startup-lyd. Jeg fælder min endelige dom til sidst i programmet.
Februar, det er højsæson for at falde af på den med hensyn til nytårsforsæt. En sand klassiker, det er at dyrke mere sport i det nye år. Nu er tiden kommet til at lægge kortene på bordet. Det var det, Bjarne Riis tilstod. Det var i virkeligheden, at han havde spist 2 stykker sportskage. Noget, jeg har fundet ud af, der helt klart hjælper på motivationen, og som samtidig fungerer som den perfekte synergi mellem argument og undskyldning, det er at købe noget nyt grej. Hvis det står rigtig slemt til, så er det her den helt rigtige kur. Det er Garmin Forerunner 405, en top-tunet løbegadget, der er indbygget GPS, der hører pulsmåler til, og når man så kommer hjem, så tager man og overfører sit løb trådløst herfra over på computeren, og så kan man endda følge med i Google Earth. Det er smukt, men regn med at lægge omkring 2500 pisk for den fornøjelse. Og siden det også er højsæson for lommesmerter, og vi har en finanskrise, der knurrer i kulissen, så kommer her et regulært sparetip. Sagen er, at du måske slet ikke behøver at købe noget. Rigtig mange mobiltelefoner med indbygget GPS, de har den her funktion indbygget. Det her, skal vi lige have den fyret op, det er Nokia N79 og programmet Sports Tracker. Okay brugerflade, og det gemmer alle detaljer om din løb. Og hvis du er helt vild og blodig, så kan du uploade og dele den på nettet. Sony Ericssons program, det hedder bare Tracker, og det er klassisk Sony-stil. Det betyder, at det er skarpt prioriteret, rigtig lækkert lavet og super intuitivt at bruge. Sidst, men ikke mindst, Windows Mobile. Har du sådan en med indbygget GPS, så kan du hente det her program Run GPS. Og lidt som det er med sådan nogle her, så man kan sige, at den kan alt. Fantastisk program, men det kræver godt nok mere end almindelig snilde at få den til det. Se med næste uge, hvor der er guide til, hvordan du beholder alle dine dokumenter, selv om din computer bliver stjålet, eller du skifter den ud, eller bare bruger flere computere. Prøv at tjekke det her. Ja, det ligner et kompaktkamera, som den slags er flest. Det er det ikke. Det her, det er Casio FC100. Det er brandvarmt, lige annonceret på verdens største elektronikmesse, CES. Det, der gør det her kamera specielt, det er, at det kan skyde med op til 1000 billeder i sekundet. Herom i menuerne, der er valgfrit mellem 200, 400 og 1000 billeder i sekundet. Opløsningen bliver reduceret, men vi har lige leget med det, og prøv lige at overveje det her. Barbehar. Casio FC100 er i butikkerne om et par måneder, og et prisgæt lyder på omkring 3.000 kroner. So ein Ding oder was? HP, de væres det godt med den her TouchSmart brugerflade. De vil lave en computer, som jeg ligesom kan komme tættere på. Jeg kan røre ved den, funktionerne er store, og det hele er nemt at finde rundt i. Det er meget sympatisk, at nogen prøver at lave et alternativ til Vista, og de evindelige pop-up, og er du sikker på, og adgangskontrol, og jeg skal komme efter dig. Så langt, så godt. Problemet er, at det store hofnummer, det her med, at man bare kan røre og surfe rundt i det, det holder ikke en meter, det overbeviser ikke nogen. Det virker kluntet, med mindre da du har boet under en sten og aldrig set sådan en fyr her. Og det her, det er altså en mobiltelefon. Nå, derudover så er der også en masse funktionalitet i den her, som jeg føler, jeg mangler. Helt almindelige hverdagsting, som den bare ikke kan. Der skal jeg ud i Vista-brugerfladen og tage mus og tastatur til hjælp. Det er uambitiøst, og i forhold til, hvad det er HP de lover, der føler jeg mig svært skuffet. På min skala, der går fra 0 til so ein Ding muss ich auch haben, det er altså der, hvor jeg er klar til at sælge min førstefødte for at få råd, der kan jeg simpelthen ikke give HP TouchSmart mere end 2. HP, bedre held næste gang. Det var, hvad der var for nu. Hvis du vil se ekstra indhold, alle de juicy tekniske detaljer, så er det inde på hjemmesiden. Det er dr.dk/ding. Og So ein Ding er tilbage næste tirsdag kl. 20.30. Om lidt er der gribende dokumentar her på DR2.